Anthony Tjekler og Martin Christiansen, ja, de er altså blevet døbt til at skal kæmpe krigernes kamp. De er altså får bevist nu her, hvem der er den stærkeste kriger over de måske ja, næste 12 omgange. Forventer du, Jesper, at den bliver afgjort inden, eller går vi hele vejen igennem? Jeg forventer en kamp i topklasse, i verdensklasse. Og så må man efterhånden se, hvad der sker løbende. Og straks er hjemmepublikummet altså i ryggen på ham. Martin Christiansen altså i hvide shorts. Ja, man kan jo næsten sige, at han er helt i hvidt. Altså en titelkamp på hjemmebane. Og ikke mange boksere, der får den mulighed. På sidelinjen, der har han altså også sin far, Christian Christiansen, som træner. Ja, og hans to brødre, Lars og Mark, som hjælper til. Vi ser Martin, som jo har fordel af højde og rækkevidde. Der er det meget vigtigt for Martin, at han holder sig ude på afstand her. Ud en modstander, som ser rimelig hurtigt ud. Han er jo kendt for sin hurtighed, som Martin også har beskrevet i hvert fald over for mig i de videoer, han har set af ham. Martin Christiansen sagde inden kampen, han gerne vil styre tempoet af den her kamp. Det skal han også, især fordi, at han er det lidt mindre Tjekla. Han er umiddelbart ikke bange for at gå 12 omgange dansker. Det viste han senest mod Stefano Soff i hvert fald i en topkamp, at han kunne gå de omgange ud. Mener du også, at han er klar til det i dag? Jamen ellers har han ikke bokset i den her kamp. Ellers har han ikke fået oplevet, hvad man skal sige, sat op på listen for at bokse den her kamp. Men den EM-kamp nede i Milano, den gav Martin utrolig meget, hvad man skal sige, det leder af. Det er et af de, kan man sige, nederlag, man lærer utrolig meget af. Også fordi, at han kom skadesfrit ud af den og boksede faktisk lige op med en af Europas bedste boksere. Hvad man siger, pound for pound. God kombination af Martin Christiansen. Og skal jeg også lige indføre, at det er altså hans eneste nederlag i karrieren. Han har altså 12 sejre. Og 4 knockouts. Ja, en god første omgang af Martin, som lige nøjagtigt styrer tempoet for den her og ikke lukker Tjekla for meget ind. Men en god start på den her titelkamp. Her. Martin skal passe på med ikke at komme for meget med sin hoved. Der har han fået i hans seneste kamp, der fik han jo en skade på næseryggen. Lad os høre, hvad træneren siger til ham. Prøv så med det der, ikke? Der er ikke ind og hænge der, vel? Okay. Det er lige en kort pause. Tjekla og Christiansen. Og Tjekla udtaler også inden, han frygter overhovedet ikke. Det er det eneste sekund, at det bliver ham, der ikke får hentet titelbilledet om maven. Og altså meget selvsikker, og man så ham også inden kampen. Altså virker meget, meget sikker på sig selv i kropsattitude. Tjekler kommer jo også med en stor sejr i hans forrige kamp, hvor han stoppede den tidligere IBF-verdensmester Botile. Så det er altså noget, som giver selvtillid i bagage, når man skal ud og bokse på udebane. Ja,
Jesper, jeg synes, at jeg har set mange af de afrikanske boksere i dag. Står meget på fladefød, hvor de danske de er lidt mere bevægende og lidt mere flygtende rundt. Ja, det er sådan lidt det, vi lærer typisk dans for, eller typisk dans. Dansk i vores træningslokale, det er, at vi skal bruge vores ben og bevæge os meget. Skal vi altså også lægge mærke til kamplederen i aften, Paul Thomas, som hører absolut til en af verdens bedste, hvor lidt han faktisk går ind og afbryder, men snakker til begge bokserne udefra. Har haft et par sekvenser her i anden omgang, hvor han giver dem reprimander, selvom de bokser videre. De må lidt mere i proffboksning end amatørerne. Jamen, det er klart, det er jo nogle længere kampe, og så alvorligt skal man ikke se på de her ting. Det er selvfølgelig at sætte respekt fra kamplederen siden fra starten. Og der er Martin til at komme et lille skridt tættere på Tjekla, så han kan komme ind med hans lige stød. Det er udefra, han skal få sin point. Der er lidt for lange pauser i Martins boksning. Han har nogle tørre hook, Anthony Tjekla. Ja, han er inde og markere sig lidt på gangen, men ikke med de store træffer, men han er inde og markere sig. 10 sekunder tilbage i anden omgang. Og så bliver den stoppet af gongongen, og kampleder Paul Thomas. Paul Thomas, han får hjælp af supervisor John Dugan, som er kommet helt fra USA, Jesper. Hvorfor får man en mand helt over for at styre sådan en kamp, og hvad er egentlig hans job, eller hvad er hans rolle ved den her titelkamp? Supervisor. Jamen, Dugan, han er udtaget af WBO Verdensforbundet, og hans rolle her, det er i går ved indvejning og sørge for at se til, at overfor trænerne og promoter manager, så kring at alle de lægeattester, der skal være der, er der. Alt er i orden, og selvfølgelig opremse for begge boksers træner og manager, hvad er for nogle regler, man bokser efter. Sørg for undervejs, før kampen, at tjekke, om handskerne er bundet rigtigt, håndbenene er bundet rigtigt. Det er sådan, at før kampen har man mulighed for hver sit rengørende at være med i omklædningsrummet for at se, hvordan håndbenene bliver lagt på. Og så undervejs i kampen og indsamle dommersæderne. Og derefter at give dem til kamplederen eller til ringannouncerne. Og som timet, så kommer vi altså ind til tredje omgang. Ja, vi kan se, når Tjekler får lov til at komme lidt for tæt på, så slår han altså nogle gode kropslag. Det er altså udefra, Martin skal styre begivenhederne. Pas på, når ikke han overstrækker sin højre for meget. Der er lidt for lang afstand, når han slår sin slaghånd, det vil sige hans højre hånd. Det bliver kørt i et rigtig højt tempo. Hvordan ser det ud, Jesper? Pointmæssigt her, en hurtig... Det er svært at sige, men umiddelbart, når han får for store hjemmebriller på, så har han en knap føring. Føring Martin. Det er utrolig svært, især fordi man selvfølgelig ikke sidder som dommer og koncentrerer sig 100% om det. Oj, sådan der, Martin Christiansen. Kommer i hvert fald lige ind, men Tjekla får også redden sig løs. Men det er i hvert fald sådan nogle ting her, som dommerne ser positivt på. Det er, at det er angrebene og de rene og de hårde træffere, som Martin her viste. Endnu en gang. Og så læg mærke til handspeeden på Martins
hænder. Det går utrolig hurtigt og flot og præcist. Er det hans største styrke, eller hvis man skal kigge på nogle af hans forser? Han har, Martin har mange forser, men selvfølgelig hans hurtighed, men det kan også være med lidt hans handicap. Vi ser her, når han slår lidt for hurtigt, og han ikke rammer, så er det, han kommer alt for tæt ind på Tekla. 40 sekunder igen af tredje omgang. Ja, så bonser vi højt tempo her. Hurtig venstrehånd fra Tekla her. Afslutning på omgangen, men jeg vil stadigvæk give Martin den her omgang også. Skulle være kommet lidt sent til, ja, så er vi altså i Vesthallen i Slagelse. Vi er i gang med Stjernegala. Team Palle arrangerer, og vi har altså en titelkamp i gang. Vi har lige fået overstået tredje omgang. Og Martin Christiansen er gået til sin træner, Christian Christiansen. Lad være at få jer der, Martin. Vi har tid nok til det. Hele tiden skyder ham med den der lynhurtige venstre, ikke også? Han rammer så flot. Skru på den venstre, for den rammer hver gang, når du får bunden. Er det noget med kæden ude? Kom, gør igen, Martin. Tænk på dig selv nu. Kom så. Jesper, du har selv stået mange store kampe. Hvordan og vigtigt er det med det her publikum, at det støtter op bagved? Kan man mærke det, eller er man fuldstændig fokuseret på den her modstander? Man kan mærke det utrolig meget. Det er altså ligesom, når vi snakker om landsholdet i en udsolgt park, det er altså en 12. mand. Det er det helt klart. Det betyder utrolig meget. Men faktisk at sige, at lige meget hvor vi bokser i Danmark, så er der altid utrolig stor gejst og de er meget positive, når vi kommer ud. Det er dejligt. Så får vi netop publikummet bag ham. Og her belønner han dem så. Først lidt højt, så lidt dybt. Det er også godt af Martin ikke at slå for mange slag. Det skal være de her enkelte, rene, hårde stød, der skal holde kampen i gang til Martins fordel. Og ikke også at slå sig træt, fordi Tekla han virker utrolig meget op på mærkerne. Ligesom han går og afventer nogle slag. Ja, en god kombination her. Højre venstre dybt.